så er vi taget til Spanien igen for at køre den nye Honda VFR 800. En motorcykel, der har en pokkers masse stolte traditioner hjemme i Danmark. Der er en masse, som elsker VFR. De vil ikke leve uden den, fordi den kan så meget. Og det har de ret i. Da den kom i 1986, var det en motorcykel, der både kunne gøre sig godt på racerbanerne, og som kunne magte at transportere konen og bagage og det hele sydpå på sommerferien, uden at man sad for krampet. Honda beviste, at fordi man kan køre stærkt og man er sportslig, behøver man ikke nødvendigvis at tilbyde kramagtig sidestilling. Honda prøver så igen nu at se, om de kan viderebygge det her segment, og se, om de kan få nogle flere til at forstå, at det er sådan, det er. Problemet for Honda, kan man sige, det er, at der er kommet en masse nye producenter til, som faktisk godt ved, hvordan den skal skrue sammen nu, og det betyder, at der er mange andre ombudet. For eksempel en Z1000 SX Kawasaki 137 heste, den koster nogenlunde det samme, altså den her koster 210.000. Men den kører saftsusende godt. Den er nem at have med at gøre, når man sætter sig på den. Man sidder bare med det samme, og så føler man egentlig, at den kan køre. Og jeg kan mærke også, at de har det stadigvæk. Man kan vel kunne køre racerbane på den her motorcykel. Man vil kunne køre langtur på den her motorcykel. Det eneste er sådan lidt, der er lidt kort ned til fodhvileren. Det er godt på racerbanen. Det er trist, når man skal køre langtur. Der er lidt langt frem til styret. Det er godt, når man skal køre racerbane. Det er trist, når man skal køre langtur. Men komforten som helhed er ganske okay. Den yder stadigvæk 156 hestekræfter. 105,8 hestekræfter cirka. Og den har stadigvæk det her VTEC-system, som Honda har fået bygget i deres biler og på den tidligere VFR 800. Det er bare blevet bedre. Man har fået optimeret indsprøjtning, så den ikke bliver så brutal, når den pludselig rammer den her timing på knastakslerne. Det vil sige, at den kører mere jævnt hele vejen op. Og så er der andre ting. Man har fået trimmet den og optimeret den. Man har for eksempel fået aluminiumsbagstel på, nye fælge, og man har fået traction control på, varme i håndtagene som standard. Den her er blevet en motorcykel, som man kan bruge til det hele. Jeg er vild med den. Jeg synes, den kører skide godt. Jeg synes også, at den gamle 800'eren og den sidste af 7,5'erne var en fantastisk motorcykel. Det er en motorcykel, som jeg synes er helt formidabel. Men spørgsmålet er, om danskerne vil give 210.000 kroner for den. Det vi ser i øjeblikket, det er, at danskerne søger mod billigere og billigere motorcykler. Det er synd, for den her, det er eddermame en fin motorcykel. Men nu skal I prøve at se. Vi tager lige med en tur ud og ser, hvordan den kører ud på de små spanske veje. Der gør den det faktisk ret godt. Man sidder og hygger sig. Man kan selv bestemme, om man kører sportslig, eller om man vil lulle derudad. Den kan begge ting. Honda VFR 800, det er altså ikke nogen dum motorcykel. Den har prisen lidt imod sig. Resten af det fungerer skal man rigtig, rigtig godt. Honda VFR 800 har gennem flere år været en rigtig spændende motorcykel for rigtig mange motorcyklister. Det var den tidligere også, dengang den hed 750. En motorcykel, som mange danskere finder spændende, fordi det er lidt af multitalent. Den er faktisk rigtig frisk, når man kører på landevejene på en god måde. Man sidder rimelig afslappet og rimelig fornuftig. Og i den nyeste aftapning, der er den sin gamle forgænger tro. Men det, der er spændende ved den, det er, at VFR også kan klare en tur på racerbanen og også være et frisk bekendtskab der. Den kan altså det hele. Ingen tvivl om, at VFR 800 igen, nu når den er ny, vil få en hel masse nye venner. Den kører godt, og den er rigtig sjov at køre. Eneste problem er måske nogle lidt bøjet ben og en lidt vel høj pris.